allesammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge lidt på de her Treasure X Aliens. Som I nok kan se, har jeg måske, eller det har jeg. Jeg har allerede taget alt pappet og sådan noget af, og jeg har haft alien ude af krystallen, bare for at tage plastikken af alienen. Fordi der var også sådan noget plastik rundt om alienen, som man kunne åbne og sådan noget. Så jeg har haft den ude. Men ja. Jeg synes bare, at vi skal komme i gang med at få gjort vores research. Og jeg har tugerør til noget cleanup, suction. Og hvis jeg lige vil have mig undskyld, så henter jeg lige noget at drikke. En videnskabsmand skal altså bruge noget at drikke, når han arbejder, så. Okay, så er jeg tilbage. Okay. Flaske vand. Der er lige iskold. Der er lige fra køleskabet. Så tager jeg en tår drikke. Jeg er lidt tørstig. Så lækkert. Nå, lad os komme i gang. Den her Treasure X Alien. Vi har vores dissection tool, der står på udpakningen, at man skulle åbne op for at finde et kort. Det er faktisk det eneste, jeg ikke rigtig har kigget på, at gå ned op åbning. Selvfølgelig har jeg heller ikke kigget på at skære den op og sådan noget. Det har jeg heller ikke gjort, og så ville jeg jo sgu da ikke sidde her og lave videoen. Nå. Okay, jeg har stadig alien. Hvad er det her? Det gør et eller andet ned i. Der stod der pakket ud, det var en jysken, men jeg fik ikke rigtig set, der lå ned. Og det her kortet, det er ikke ret stort. Vent, det skal foldes. Okay, det er foldet ud, det skal foldes ud. Okay, her har vi en collectible scale, hvad der er. Nå ja, vi kigger kun på den ene af aliensen i dag. The User Goal. Jeg har ikke de to andre. Det havde jeg ikke råd til. Jeg ønsker mig dem til jul, så hvis jeg får dem til jul, så skal jeg selvfølgelig nok lave en video med det også. Så i dag kigger vi på den blå User Goal. Og vi har alle de her forskellige figurer, vi kan komme igennem. Galaxy Trackers, Cosmic Clouds, Cosmic Knights, Moon Miners. Og Rare Aqua Figures, Deep Sea, Regis og Super Rare Glow in the Dark Cosmic Commanders. Så forhåbentlig får vi en Glow in the Dark figure. Så ja. Yeah. Der er også en instruktion her. Der står, hvad vi skal. Hvad vi skal gøre. Der står. Det har vi gjort. Det har vi gjort, det har vi gjort. Det der er vi i gang med. Så skal vi tage den ud og skære den op og alt muligt andet klamt. Det lyder klamt. Hvorfor skal vi skære den op? Det vidste jeg. Det vidste jeg godt. Tro mig, det gjorde jeg. Men der er en ting, der står her. Jeg skal fjerne knogler. Har den her knogler? Og på det her billede viser den også, ham der figuren, han har slim på. Hvis der er slim og knogle i det her, så bliver det rigtig, really disgusting. Som i seriøst, really disgusting. Så lad os se. Mission objective. Galaxy treasure hunters have been eaten by aliens during their search for powerful gems. The most valuable treasures in the universe. Discard the aliens, save the treasure hunter, and discover their amazing treasures from around the galaxy. Will you find a real gem treasure? Så har vi alle de der figurer, området, Galaxy Tracker, Deep Sea, Regis, Cosmic Clouds og sådan noget. Så det der, det er en real gem, siger. Så en ultimate treasure, real gem. Did you know if you found a real gem, it's pure gems, some of which have been
been found in meteorites, so your real gem could actually be from outer space. That's cool. Så den der Egg of Evolution, den ser også rigtig fed ud, synes jeg. Det er sådan en rigtig guld en, hvis I ser den. Men den der Galactic Gold og Pet Space Nugget og Comet Crystal, det er også nogle fede skatter. Så lad os bare se, om vi kan få en real gem ud af de her aliens. Treasure X aliens. Jeg tror lige, man skulle kunne skrabe det dernede og fik en pøl. Lad os få det her kort her sammen igen. Hvis man kan det. Der var noget der, jeg ikke havde set. På Collector's skemaen er der også Critters. Critter 1, Critter 2 og Critter 3. Så lad os bare, gider ikke tage folde det, lad os bare smide det derovre. Lægger vi is-containeren herovre. Nå, nu får den her alien ud af krystallen. Som jeg sagde, jeg har haft den ude og fjerne plastikken og mærkerne og alt det der fra den, så den, det ligner, at den har været ude før, men det har den ikke. Den tager fast. Den føles dejligt, den her. Den føles sådan helt squishy. Den er sådan helt blød. Nå. Bare lægge alt det her lort herovre. Godt. Lad os komme i gang. Lad os se, hvor ville være det bedste sted at skære den. Sådan. Ja. Godt. Okay, lad os så få den her åben. Wow. Det der, det slimede. Okay, der er faktisk knogler i den. Der er knogler. Prøv at se, hvor disgusting det her ser ud. Ser ud til at være faktisk rigtig sundt. De her knogler. Men vi er nødt til at tage det ud, hvis I ved, hvad jeg mener. Gør I nok. Så vi kan komme ind. Det sad også godt fast. Jeg kan allerede begynde at se noget guld og en masse slim, så der er også en masse slim i det. Men lad os lige prøve at se, hvad der er i det der guld. Jeg prøver noget clean-up suction nu, fordi det er godt at have, og det er godt at bruge. Så. Topic. Water. Good. Okay. Let's first. There we got the, you know, der har vi så nogle gyldne vinger af en eller anden art, ser det ud til at være.
Jeg ved ikke, hvilken figur, der har vinger. Finder vi vel nok ud af. Det ligner, at de her vinger hører til noget, der kan glow in the dark. Men det ser jeg kun på grund af den farve, de har der, hvor det skal sættes på. Vi kan lige kigge, hvem har de vinger. Hvem har vinger? Det er der kun én figur, der har. Det er General G-Force. Ham der, han er også en super rare glow in the dark. Så forhåbentlig så er der ham, hans vinger, vi har fat i her. Og meget slim på dem. Der står også noget om, at man kan lave noget slime face med den her smag. Man kan tage hovedet af. Okay. Det ser ud til, det er sådan noget, man skal gøre en mulig anden. Nå, lad os fortsætte med det her. Det er noget. Jeg kan se noget lillet, så måske er det vores hjem. Eller også er det en grønne. Der er nogle lillet hjem. Der er også en critter, der er lillet, så lad os se, hvad det er. Ud af hvad jeg kan se, så ligner det en prayer. Det er en prayer. Oscar Bloom got slain by alien pressure x alien in Minecraft. Okay. Jeg spiller Minecraft, ja, men jeg spiller det ikke rigtig meget. Jeg spiller det, men jeg spiller det ikke meget. Oh, crap. Det røg min bukser, der lagde. Beep. 2 sekunder, guys. Okay, det der så vi overhovedet ikke. Jeg har fået ikke noget af det tilbage. Ja. Men i hvert fald, der har vi critteren. Og det ligner, at det er critter 3. Og critter 2. Nej. Er det critter 1? Ja, det er critter 1, vi har fået. Vi har fået critter it, så det er cool, tror jeg. Ja, vi har i hvert fald fået critter it, og den ser okay ud, så. That's okay, det her sleeve, det er sjovt at lege med. Men det er også klamt, fordi det sidste var helvede. Nå, vi skal komme videre. Vi har en figur lige her. Lad os komme i gang. Thank you.
Det har noget her. Det har noget. Det har noget. Et eller andet klamt. Indsættet i skids. Et eller andet. Er det der vores... Yes, det er vores gem. Eller, det er ikke en gem. Det er en treasure. Det er vores treasure, og det er Egg of Evolution. Den jeg gerne vil have. Den var flot, sagde jeg. Den er fin. Det er rigtig godt. Det er godt nok. Så hvis vi får en de her, hvem end det her, det så er, så skulle der gerne være sådan en der treasure med. Jeg ved ikke, om man har et våben eller hvad. Han har våben lige foran mig, jeg så det en gang. Okay. Hvad med min alien? Er den blevet fuldstændig infiltreret i slim? Infiltreret i slim. Egentlig mere slim end den er alien. Ja, det er der. Er der noget i det? Nej. Sex er noget. Nå, lad os kigge lidt videre. Der er noget. Mere slim. Der er masser af slim. Den her user goal er fed faktisk. Grunden til, at jeg valgte en user goal, det er fordi, at jeg synes, at user goalen var meget sej i forhold til en vogue-gong. En gizmog, den er overhovedet ikke særlig sej, synes jeg. Altså jo, den er sej nok, men altså, den er heller ikke lige den pæneste. Den sejeste er nok user goal og gizmog. Nej, det er ikke Gizmog. Ulsegård og Vogon. Det er Gizmog, der ikke er sådan pæn. Gizmog er nemlig ikke... Okay, lad os lige pille hovedet den her. Det er helt infiltreret i slim. Slim gør sådan der, bare lige for at få alt slim med. Yeah! Yeah! Jeg kan se, hvem det er! Jeg kan se, hvem vi har fået! Vi har fået ham der super rare glow in the dark figure. Han er kammerat General G-Force, kalder de ham. General G-Force. Det er sejt. Ej, hvor det fedt. Ej, hvor det er så sejt, man. Den er så sejt. Hvorfor skulle jeg lige få ham? Det var da underligt. Hvorfor skulle vi få ham i vores første alien? Det så jeg heller ikke, det der drikker jeg i solsik. Sådan der. Så er vi tilbage igen. Undskyld lidt det der klip med. Der. Forhåbentlig. Ting. For ja, guys. Så. Ja. Det her skulle vist gerne være vores skud. Lad os sætte hovedet på mig igen. Ja, slimen er i hvert fald ikke. Har mig ikke mere slim på. Så sæt vingerne på ham. Hvad laver du, far? Nej. Men far, når jeg er færdig med at lave den her video, må jeg så godt spille. Okay, tak. Okay. Min far tager ned og handler nu. Så. Det er så bare det. Der var mere slim inde i den her, og det vil jeg gerne have ud, og der er åbenbart noget af det, der sidder fast, kunne det godt ligne. Derinde. Der sidder vist også noget plastik, ser det ud til. Ja, noget plastik. Ja, der sidder noget plastik her. Ja, der er et eller andet plastik her. Og vi har noget usual gold slim her igen.
masse slim uden på plastikken. Hvordan er det kommet slim uden på plastikken? Det gad jeg godt ud. Og bare, så. Er det der bare om? Ja. Når den her ende, der begynder at bippe, ikke op? Hvad? Så kan du ikke trykke på stop, og så tage batteriet fra? Jo. Okay. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have den til at beholde det her plastik indeni. Ja. Så. Jeg skal også lige give ham. Se. Og her har vi General GeForce. En fantastisk figur. Fantastisk figur. Der var også noget med et slime face, vi kunne afprøve. Jeg tror det, eller noget man skal, ja. Det er det også. Så det er sådan et eller andet med, at man skal fylde slim ind i den her, det her hoved, og det sidder fast nu. Så det er sådan, så lad os prøve det slime face, som de kalder det. Undskyld, bussen går. Du har nok brug for dem her igen. Kan man overhovedet? Man kan. Man kan sætte det her i. Okay. Nå, lad os prøve den her. Eller noget, man skal squeeze den. Kan I høre det usikre, der snakker til os? Det der må bare føles godt. Det må det bare. Gud, det må bare føles så godt, det der. Godt, lad os få alt det andet her inde i hovedet ud igen. Og så er der noget med en slime container. Jeg kommer til at lave en video om noget Lego World om lidt. Ja, det eneste, der er træls ved min video på min PlayStation er, at jeg kan ikke snakke. Det har jeg. Jeg tror også, jeg har snakket om det før i en anden video. Jeg kan ikke huske, om det var i min morgenmad, eller hvad det var. I min morgenmad-video, den var, jeg fik i hvert fald nogle likes. Men det var ikke meget. 7 likes, eller sidste gang, jeg tjekkede. Så det her har været sjovt, og det har det. Så jeg håber, I enjoyed this video. Husk at smash den like button, hvis jeg kan sige det sådan. Og slå klokken, så I aldrig nogensinde vil miste en anden video. Eller, ja, du ved hvad. Der er lige en ting, jeg går ud og siger til min far, fordi han vist ikke går ud endnu. Far?
Ja. Så ja. Det er vist, hvad jeg gerne vil gøre med det her alien noget igen. Og jeg håber, at når det er, jeg så får dem, hvis jeg så får dem til jul, at så kan jeg så lave endnu en video. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt tidligere, men hvis jeg gør det, så håber jeg ærligt talt. Kan man sætte det her sammen igen? Nej. Så håber jeg ærligt talt, at vi en gang får noget. Altså at jeg får dem og sådan noget. Så tak fordi I så med på den her video, og jeg håber I alle sammen enjoyed this video. Husk at smadre like for den, spam den hvis I kan. Og subscribe. Og ram den klokke med fingeren. Bare lige dum. Så skulle I gerne aldrig nogensinde miste en anden video. Så bye guys. Bye.